blå legeplads. Den blå legeplads, okay. Den blå legeplads er super sjov at lege med. Fordi jeg skrev det mærkeligt. Jeg skrev legeplads, og så kommer blå. Okay. Hvad er der på den? Blå, og så kommer et legeplads. Hvad er der på den blå legeplads? Der er en UFO. En UFO? Ja. Ja. Hvad? Det er den der med en metalpind, og så er der sådan en der, til flad tallerken på. Og hvad gør man så? Så kan man dreje det rundt. Og så kan man hoppe op på den, og så kan man dreje det rundt. Okay. Og der er trampoliner. Og trampoliner på den blå legeplads? 3 trampoliner. Nå, er de store? Hvad? Er de store? Nej, de er små. Det er firkantede trampoliner. Små firkantede trampoliner. Hvor mange er der dem? 3. 3, okay. Nå. Og de er sjove? Ja, de er mega sjove. Hvad nu hvis du falder? Slår du dig så? Nej, fordi at der er sådan noget der. Der er sådan noget der smadret kridt på, som der er blødt. Okay. Så man ikke slår. Som ikke slår sig? Det er næsten lige så blødt som en kat. Okay. Hvor ligger den der blå legeplads henne? I Dalmose skole. På Dalmose skole, okay. Er der andre legepladser? Ikke ifølge papiret. Nej, okay. Nå. Og det er også det sidste. Det er også det sidste, ja. Det er rigtigt, ja. Det her er nummer 5. Det var nummer 5. Men hvis nu du er i SFO'en, Ja. og du gerne vil gå hen på en blå legeplads, hvad gør du så? Så er der sådan et der tv, jeg kan krydse mig på. Der er en mand, der står på skateboard, og det er en blå legeplads. Okay. Og vi kalder en blå legeplads for skolegården. Okay. Så man skal altså vide, at skolegården, den hedder blå legeplads. Ja. Og det er et billede med en mand med skateboard. Ja. Mand på skateboard. På sådan en skærm et eller andet sted, man trykker på. Ja. Okay. Og hvorfor gør man det? Hvorfor trykker man på det? Det er så, man ved, at man er derude. Nå. Det er så, man behøver ikke spørge. Man kan jo bare krydse, og så kan man sætte flyverdragt eller sko og jakke på, og støvler, eller sko. Så kan man gå ud og lege der, og så ved folk, og når folk kigger på den på 0. klasse, eller 1. eller 2. eller 3. eller 4. eller 5. Der er kun op til 5 klasser, der må være, der er der. Okay. 6. må ikke være der. Nå. Fordi der er kun op til 5. klasse på skærmen. Okay. Og så tager man ud på blå legeplads. Hvad er der ellers af legepladser? Ikke flere ifølge papiret. Nå nej, men i din SFO så? Kan du gå andre steder hen end på blå legeplads? Yes. Ja. Ja. Hvor kan du ellers gå hen? Det grønne område. Det grønne område? Ja, det er hvor der er græs. Okay. Og ikke sten. Er det sjovt om vinteren? Nej. Nå. Fordi så fryser man fingrene, hvis man ikke har vandet på. Okay. Fordi der er sådan en klatter, som man skal klatre op på toppen af. Men det er jo selv, når man vil. Vil du fortælle om klatretårnet, eller skal vi tage det i en anden episode? Det er jo sidste episode. Nej, vi kan lave mange flere episoder. Vi er lige så mange, du vil lave. Vi kan bare lave nogle flere. Vi behøver ikke at stoppe med den der. Jo, det kan vi faktisk behøve. Okay, så synes jeg, du skulle fortælle lidt om det tårn der så. Hvor har du set sådan en tårn, der minder om det? Så folk ved, hvad det er for net. Jeg har set det i Egeskov. På Egeskov? Ja, på det der store røde tårn, men det er bare, men det i skolen, det er bare blåt. Og lige så stort? Bare lidt mindre. Bare lidt mindre, okay. Men det er i hvert fald højere end huset. Okay. Højere end SFO'en. Højere end SFO'en. Og højere end skolerne. Ja. Så tilbage til blå legeplads. Fra skala fra 1 til 5. Ja. Men vi har klaret helt. Jo, men er det super sjovt at rende rundt på den blå legeplads, eller er det mega kedeligt? Det er mega sjovt. Det er mega sjovt. Skal den også have en 5'er så? Hvad? Skal blå legeplads også have 5 point? Ja. Okay. Og så Så siger du tak for denne gang. tak for
den gang. Vi ses!